Og velkommen til den her video. I dag så skal vi lave en video, som jeg ikke har set nogen andre overhovedet gøre. Overhovedet siger jeg bare. Nej. Jeg har i hvert fald ikke set nogen engelske eller danske, som jeg har gjort der. Det er simpelthen, at hvis vi nu gør det her. Christian, han stiller et spørgsmål til mig. Og så jeg skal så lave et waterbottle flip. Og det skal selvfølgelig være ja og nej spørgsmål, sådan at man kan sige ja til det eller nej. Og så skal jeg så lave et waterbottle flip. Og så hvis den lander, så er det ja. Og hvis den ikke lander, så er det nej. Så det er sådan, det virker. Så ja, lad os komme i gang. Så starter med at stille et spørgsmål til mig. Skal lige finde på et. Okay. Spørgsmålet det hedder. Kan den lide engelsk? Okay, lad os se om jeg lander. Og det her det er første besøg. Og jeg har kun et. Nej, det kan jeg så ikke. Så kan jeg ikke lide engelsk. Det kan jeg altså virkelig godt. Andet spørgsmål. Det er jo til mig. Spørgsmålet for mig er. Er din yndlingsfarve rød? Det skal vi så se, når jeg rådte på det flipper. Det var faktisk lysegrøn. Ja, det var rimelig godt. Første mål er, kan du lige fyre dig rig? Hold nu op med at sende noget ind. Hold nu fucking op. Hvad er det der? What the fuck? Lad os se, om jeg svarer ja eller nej. Ja. Ja. Hvad var jeg nu, jeg sagde? Kan du godt lige fyre batteri? Så siger jeg ja. Det kan jeg faktisk også. Ja. Det passer rimelig godt. Ja, jeg kan faktisk godt lave ormen. Kan du? Jeg prøver lige at lade. Må lade for mig. Har du din egen computer? Det skal se. Det har han ikke. Nej. Det har han faktisk. Men kan du flipper virkelig også er dårligt. Du var sådan, prøv at se, når du flipper, så er du bare sådan. Og Krædens spørgsmål er, kan du lige no copyright sounds? Det kan jeg godt, så lad os se, om jeg kan med boldflip. Det kunne jeg så. Men det kan jeg så godt. Er dit vindue smadret? Ja. Hvad vil jeg så finde på det? Okay. Skal jeg så sige det? Jamen, jeg har filmet. Okay. Hold nu op med at skrive det over. Japan siger, om min vindue er smadret. Ja. Det er den så ikke. Men lad os se, om jeg lander. Det tror jeg så ikke. Godt. Yeah. Jeg er faktisk ikke smadret. Nej. Det passer jo ikke så godt. Karin har nu fundet på et spørgsmål, som hedder, er dine venner sure i skolen nogle gange? Okay, lad os se. Nej, det er jeg ikke. Det er det ikke. Så det er godt. Eller er de? Nej. Mit spørgsmål til Kren, det er, vil du lave en par 3 waterbottle flip? Lad os se, om det er ja eller nej. Fumtning. Nej, det gør du ikke. Det er faktisk heller ikke. Jeg skal også lave Minecraft. Jeg har lige addet en ny regel til. Dem som skal boldflip skal finde et sted, som han gerne vil boldflip. Kommer spørgsmålet. Okay? Så jeg skal lige finde et sted. Bare her på bordet. En spørgsmål til mig er, hacker dit fjernsyn? Det kan jeg så allerede sige for mig, ja. Det gør den nu. Så rock my. Hvor skal stå der? Der. Der, okay. Vi står der.
Spørgsmålet det er, synes du selv, at du er god til svømning? Hvis det bliver det ja, så er det faktisk nej. Mm. Ja. Det var nej. Ja, fordi nogle gange så drukner jeg lidt. Ikke drukner. Så er det godt, at jeg skal snart på lakseholdet. Woohoo! Jeg skal gøre det her på stolen. Nu skal jeg lige finde på det. Ja. Spørgsmålet er, kan du hoppe ned i sneen med kommunen ja. Underbukser på? Det tror jeg så ikke. Det tror jeg, jeg kan. Jeg kan godt, men jeg må ikke. Nej. Det kan jeg godt. Mm, så prøv lige at gøre det. Det kan du ikke en skid. Dun, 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 dun. I am the one, the one, the one, the one, the one, the one. You're not the one. Wow! Må lade til krænen. Kan du lande på trampolinen? Og han skyder dernede. Det kan han så meget ikke. Nej. Ja, det gjorde han ikke. Og hjemme i godtbrunnen er det kan han heller ikke. Jeg vil gerne sige tak, fordi I så med. Husk at smide like. Hvis I godt kunne lide den her video, så smid like. Og ja, så hopper I bare så meget I kan af helvedes til. Psst! Undskyld for en kort video.